Kære Center for Borgerservice og Beskæftigelse, så er første halvår 2015 ved at være gået. Et forår, der er præget af centerstruktur, beskæftigelsesreformer, beskæftigelsesstrategier og diverse andre tiltag. Beskæftigelsesstrategien forventer vi bliver vedtaget her i september måned. Du kan høre nærmere i nyhedsbrevet længere nede omkring udvalgsformand Lone Møllers politiske perspektiver på beskæftigelsesstrategien. Derudover så har vi været meget optaget af kompetenceudvikling i det første halvår. Vi har haft kollegaer afsted til rehabiliteringsuddannelse. Vi har haft en masse afsted, der har været på kurser skrive bedre breve. Og vi har også lige igangsat den koordinerede sagsbehandler samarbejde med en række andre jobcentre. Kompetenceudvikling bliver rigtig centralt i vores nye beskæftigelsesstrategi, fordi der vil blive stillet nye måder og krav til, hvordan vi skal arbejde. Hvordan vi skal samarbejde med borgeren, hvordan vi skal bruge vores virksomheder. Derudover har 2015 jo indtil videre også budt på den første trivselsmåling i Gribskov Kommune. En måling, jeg er glad for at kunne konstatere, at vi som center ligger rigtig fornuftigt, men også en måling, som viser, at vi har nogle ting, vi kan arbejde videre med. Det er dejligt at se, at vi er fuld gang med det ude i Teams, når jeg har selv været med nogle enkelte af stederne, og det er et arbejde, der allerede er i gang, og et arbejde, jeg har store forventninger til her, også på den anden side af sommerferien. Ellers er der bare at ønske alle en rigtig god sommerferie. Jeg håber, at I tager godt imod nyhedsbrevet også denne her gang. Og så håber jeg, at I får en rigtig god sommer sammen med jeres nære og jeres familie.